Déjà? Ah, hey, déjà? Quoi là, oui, mais? Déjà? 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 Nej, du skal ikke spise den der. Nej, det skal du ikke. Hvad så? Skal du snakkes med? Ja, du skal da. Ja. Nej, du må ikke bide min telefon. Nej. Du må da ikke bide min... Hada, væser du nu? Hvad så? Er du sur på den? Prøv at stille den der. Ja, hvor er den henne? Der. Emma. Hej, hvad så? Det var godt. Hvad så? Finder du lige en guf? Finder du lige en guf? Gør du? Hvad så, Emma? Hej. Hvad så, Emma? Er det godt? Ja, det er godt da. Er det godt? Kilder jeg dig? Kilder jeg dig? Hvad? Kilder jeg dig? Hej, Emma. Vil du ikke hellere have noget, der kan spises her? Hvad? Musen. Hvad så, Emma? Værsgo. Må du få. Godt. Er det godt? Var godt. Ej, Emma. Er det godt? Det er dejligt. Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Nej, nej, nej. Emma, Emma. Nej, det skal du ikke. Kom. Nej, her ligger sådan en pind. Det er den, du kan så godt lide. Værsgo, Emma. Hvad må du få? Værsgo. Det er til dig. Kan du skyde den langt væk? Værsgo. Er det godt? Er det en god en at lege med? Er det? En god en at lege med. Au! Du er en bavian! Du er en bavian! Au! Du skyder hen på mig! Du er da slem! Du er da en slem fugl! Hva? Nu kommer jeg hen og tager dig, Emma. Jo, jeg tager dig. Jeg tager de små fusser. Jeg tager de små fusser. Skyder du nu igen? Det var heldigvis ikke på mig den der gang, hva? Hej. Hvad så? Kommer du lige der? Kommer du lige der? Hej. Goddag. Goddag. Hvad så, Emma? Hej. Hvad så, Emma? Hvad så? Må jeg røre ved dine fødder? Dik. Det var godt. Kan du lige finde den der? Så piner hun næste. Så, kom lige. Kom her, Emma. Emma, kom herhen. Fire strømper uden fod, en tomat rød som blod, og en gammel gulerod kan du få, og en krone. Hej, Emma. Emma, kom her. Jo, jo. Goddag. Hvad så? Hvad så? Hvad skete der lige, lille and? Du er skør. Du er skør, Emma.